Søren og hans kone har for nyligt købt bolig i Tjæreborg. De har i den forbindelse foretaget større renoveringsopgaver inden indflytningen. En mere energivenlig bolig giver lavere varmeregning, øger boligens værdi og er en bolig med mere komfort, uden for eksempel træk fra utætte vinduer og kolde gulve. Og så kan renoveringer delvist finansieres gennem de besparelser, der kommer af, at boligen lever op til energikravene. Alt dette kan Bedre Bolig-ordningen rådgive dig omkring. Vi er jo på udkig efter et andet hus, på grund af, at vi mangler mere plads rent privat og firmamæssigt. Og så faldt vi jo så for stedet her på grund af beliggenheden. Men huset her havde jo så en ting imod, så det var, at det er elopvarmet. Og der gik vi så ind og prøvede at få lavet nogle beregninger på, hvad vi skulle lave af investeringer for, og ligesom det hele det kunne blive attraktivt at bo i. Hvor vi kom frem til, at ved at etablere et jordvarmeanlæg i huset her, kunne vi opnå en besparelse på ca. 60%. De kunne så fortælle os, at ved at grave det dobbelte ned, kunne vi så yderligere opnå en besparelse på sted mellem 5 og 8%. Så det valgte vi så at grave de 800 meter ned og etablere det her Danfoss jordvarmeanlæg. Bedre Boligrådgiveren er arkitekt, ingeniør, bygningskonstruktør eller håndværker med erfaring inden for energirenovering. Det er et krav, at rådgiveren skal have bestået Bedre Bolig-uddannelsen, og at hans eller hendes virksomhed er blevet godkendt af Energistyrelsen. Man kan sige, når jeg kommer ud og viser et hus frem, så er det tit køberen, de siger, at den her, den har et energimærke E. Hvad kan vi gøre for at spare på varmen? Er det både med isolering af lavenergiruder, hvidevarerne, som de kører mere lagring af vandbesparende toiletter. Alle sådan nogle ting, det er folk meget mere opmærksom på i dag, end de var for år tilbage, fordi de ved godt, der ligger rigtig mange penge i det. Og i og med, at der bliver bygget mange energirigtige huse af de nye huse i dag, så er man meget opmærksom på også, at hvor værdifuldt det er at energiforbedre den eksisterende gamle boligmasse. Bedre Bolig-ordningen sikrer, at rådgiveren mere målrettet kan vejlede dig. Før denne ordning var renovering ofte et kompliceret område, fordi du i høj grad selv skulle overskue, hvilke energibesparelser der kunne betale sig, og hvordan disse skulle finansieres. Men nu kan både du og Søren få rådgivning til hele forløbet et sted. Det var derved, vi gik ud og fik lavet det her budget omkring, hvad det ville koste at få huset op til nutidens standard med hensyn til udgifterne til varmen. Du tager kontakt til en Bedre Boligrådgiver på bedrebolig.dk. Han kontakter dig for en indledende samtale, hvor dine behov og ønsker afklares. Rådgiveren kommer på besøg og kortlægger huset. Det giver dig en idé om, hvor du med fordel kan energiforbedre. Du får en oversigt over mulighederne med et forslag om, hvor du bør prioritere, inklusiv priser på de forskellige forbedringer. Herefter prioriterer I opgaverne sammen og lægger en plan for forbedringen. Her afklarer I blandt andet, hvor meget hjælp du vil have til at udføre renoveringen, om I skal udarbejde dokumenter til f.eks. banken, og hvordan tidsplanen skal se ud. Med planen i hånden kan du nu tale med din bank om finansiering, så plan og budget kan tilpasses dine økonomiske behov. Hvis du vil i gang med det samme, kan din Bedre Boligrådgiver hjælpe dig med projektering af løsningen, indhente tilbud og føre tilsyn med byggeriet frem til godkendelsen af arbejdet. Når renoveringen er færdig, får du rådgivning i drift og adfærd, så du får mest mulig energi for pengene. For flere oplysninger omkring Bedre Bolig-ordningen kan du gå ind på bedrebolig.dk. Filmen er produceret for Esbjerg Kommune, der støtter op om Bedre Bolig-ordningen.